Hej allesammen, velkommen til en ny video. Og i den her video bliver endnu en Totally Accurate Battle Simulator video. Og i min sidste episode, så skal vi kæmpe mod Ancient, tror jeg. Men vi har medieval tingene. Så se, hvad har vi her? Jeg tænkte, at vi kunne tage rød. Så lad os lige se. Jeg vil gerne se, hvor god ham her er. Og så får vi nogle healers. Ja. Hvad har vi ellers råd til? Vi har rødt træ. Okay, jeg har lige råd til en bard. Sådan der. Start. Go. Yeah. I am waiting for this. I bliver healet af dem her. Nej. Jeg vil se, hvad ham der har gjort. Okay, han gør også angreb. Ej, jeg kommer til at gå ud af den næste. Okay. I bliver der altså. Jeg går herover. Okay, kom. Heal mig. Det er faktisk rigtig godt, det er rigtig godt, det der. Okay, 1, 2, 3. Men kan I gå her? Ej, okay, det havde så fedt. Wait, kan jeg ikke? Please, kunne. Jeg har ikke råd til den. Archer, hvis jeg besætter den. Oh my god, de kan godt være der. Så har jeg en archer der. Og hvis jeg så styrer ham. Så længe de ikke har nogen, der kan skyde, så er jeg jo basically udødelig. You will die! Kom så. Når der er sådan. nej, nu har de ikke de der. Okay. Så vi bruger den samme taktik her. Men vi laver også en katapult her. Så jeg tager den der ud med. Så healer. Boom. Og så en archer herover. Jeg kan være den her archer. Okay. Pew! Så. Nej. Altså, ham der er der jo. Okay, jeg har ham der. Frick. Wow! Frick. Nej, ups, jeg kunne tage ud i den igen. Wow! Frick. Skal vi høre noget der? Det var ikke noget. Det er bare lige en lyd, der kommer. F! Okay, I må ønske, hvis I lige kan høre noget. Det er lige sådan der. Lad os se her. Okay. Det kan godt. Okay, vi skal ikke med den her. Ej, han død. De er hele han. Døde kongen, Arrin. Dø! It was at this moment that he knew he fucked up. Okay. Vi finder en taktik. Hvad hvis jeg bare gør sådan her? Aha! Nej. Okay, kom så. Ja!
Yeah, the summer melon! Woohoo! Oh, what better? This one is better. Minotaur Twitter. Okay, hi, Shang Swimming Kanga! And heal us! I should go Sanda. So, no high chance. Ha! For the Yahamalu! Yes, give me healer in this is OP here. Oh my god, but it's OP. Wait! Oh, she comes to play with my sister. All day! Do I have a... Woohoo! Yes! Oof. Okay, that could eat to me!
Ja, de her ballister er så gode. Ja, yeah, sådan! Woohoo! Oh, let's go! Wait, what? Okay. Men I kender ikke kræfterne. Se min balliste her! Okay, jeg har 600 tilbage. Jeg tager Snake Eye just ind der. Ind der, og... Oh, wait, wait. Jeg vil sætte hammer på et træ, hvis jeg kan. Sådan der. Åh, det faldt ned. Piu! Åh! Det virker! Vi vinder stadigvæk! Yes! Yes, vi vinder det her! Jeg prøver lige sådan ikke at tjekke. Yes! Hvem er stadig i live? Hvem er stadig i live? Ligner ham der! Åh, ham der! Okay, ja, det er ham der, der er stadig i live. Er du klar til at dø? Åh! Yes! Og min mand døde engang. Okay. Åh! Okay, så vi gennemførte introduktion. Jeg gennemførte det introduktion. Og så tænker jeg, at vi laver nogle af dem her i The Adventure. Og nu kan vi have alle. Nu har vi alle dem, har vi også Viking og Dynasty. Og hvis... What? Hvad er Reaper? Hvad er det? What? Pumpkin Catapult. Okay, jeg tager den, og jeg tager Swordcaster. Og så Vampire. Og Skeleton Archers. Og nogle Skeleton Warriors, og så videre, så. Wow! What? Oh my god, det der er fedt. Okay. Ved I hvad, jeg tror faktisk kun vi... Jeg tror vi gennemfører den her bane, og så slutter jeg videoen. Når den her bane er blevet gennemført. Hey dig! Okay. Afrik. Oh, wait. Swordcaster. Infinity? Oh, jeg tror, at hvis de går ind i ham, så mister de liv. Jeg er næsten død. Uff! Yeah, victory! Woohoo! Okay. Sidste runde, og så stopper jeg. Whoa! Åh, den er fed! Den er rigtig fed. Wow! Åh, Candlehead. Men den ser rigtig fed. What? Åh. Skal jeg være tæt for mig? Jo. Wow, og den fanger dem her. Den har fanget dem her. Ups. Og jeg har alle mulige fanget. Okay, hvad gør jeg så? Der er der. What? Ej, den er OP. Okay. Jamen, jeg tror, jeg stopper den video nu. Og så fortsætter vi i næste episode. Ja, håber du denne video, hvis jeg er med meget smidt et like og subscribe. Jeg vil sige mange tak for at se med, og vi ses helt sådan.